lige at lukke øjnene med mig. Drømmer du om en PlayStation? En racercykel? Koster det mange penge? Så kan du bare drømme videre. Med mindre du hedder Freja og har en rigtig flink storbror. Freja bor på en gård sammen med sin familie. Og rigtig mange heste. De fleste er andres heste, som de passer og træner. Og det var Hejstolen her også. Jeg fik jo lov til at ride på den, og så blev jeg bare lidt forelsket, fordi altså, den var så sød og sådan noget. Og så besluttede ejerne, at de ville sælge Hejstolen. Der ønskede jeg mig allermest, at jeg kunne få lov til at beholde den. Den betyder virkelig meget for mig, så det ville være træls, hvis den skulle et andet sted hen. Nu skal vi have hesten ud, fordi vi skal ud og ride. Hejstolen er 4 år gammel og er travhest. Freja havde bare ikke lige penge nok til at købe den. Ja, den er ikke så god til at spise æbler. Hejstolen, han kostede 20.000. Nej, det gider vi ikke. Indtil storebror Oliver kom med en god idé. Ja, hun var selvfølgelig lidt ked af, at den skulle væk. Så var det der, at jeg ligesom hjalp hende lidt. Yes, de blev simpelthen enige om at splice. Jeg brugte mine konfirmationspenge til at købe Hejstolen. Jeg har brugt min opsparing. Altså, jeg gjorde det for at være en så storebror. Jamen, nu ejer vi jo Hejstolen. Jeg tænker, at det er fedt. Så at vi kan have noget sammen, mig og Oliver. Men det er ikke kun fordi den er sød, at Freja og Oliver har valgt at købe den. Hejstolen skal nemlig trænes. Det bliver nok mig, tror jeg. Ja. Og så skal den være med i konkurrencer, som Freja og Oliver håber, de kan tjene penge på. Den slags konkurrencer, Hejstolen skal være med i, er noget, der hedder travløb, hvor de løber om at komme fast. Når den går ud og vinder, så får vi også penge af det. Trav er en bestemt måde, som heste kan løbe på. Og til konkurrencer traver hesten, mens den trækker en tohjulet vogn efter sig. I den der sidder der en kusk, altså en, som styrer hesten. I løb der kan jeg ikke selv ride ham, men så har vi en kusk, som vi bruger. Man skal nemlig være over 16 år, så mens Freja venter på at blive gammel nok, bruger hun vildt meget tid på at træne Hejstolen. Det er vel nok en 3-4 timer om dagen, også når man kommer hjem fra skole. Det er det, jeg allerbedst kan lide at lave, og så gør det nok ikke så meget, at det nogle gange går lidt ud over skolen. Nu putter jeg vat i ørerne på den, fordi at, så den er lidt mere lydisoleret, når vi kommer udenfor. Fordi at den godt kan være sådan lidt frisk, det kan de fleste travheste godt. Det er meget fint ligesom at have noget ansvar selv ligesom over for hesten og blive lidt mere selvstændig. Gør noget selv og tænke selv. Og hvis Hejstolen ikke ender med at vinde en masse penge, så er det også helt okay. Jeg er mest glad for, at det ligesom har gavnet min lillesøster. Hun er glad for at have den. Altså for det meste er den jo nem at arbejde sammen med. Ikke så tålmodig, men altså, det skal der også bare arbejdes med. Kunne du godt tænke dig din egen hest? Det må du gerne skrive til mig i kommentarfeltet.